Jeg har ADHD, det er en del af mig, men det definerer mig ikke, det er bare en nøgle. Jeg har en hjerne, der kører i høj fart. Det betyder ikke, at jeg ikke kan være smart. Jeg har svært ved at koncentrere mig i timerne, men når jeg finder min passion, er der ingen grænser. Jeg kan hyperfokusere, gå i dybden. Men når jeg er i min zone, er der ingen, der kan stoppe mig. ADHD, det er en del af mig, men det holder mig ikke tilbage. Jeg er stadig fri. Jeg har energi og kreativitet. Jeg har bruger det til at skabe min egen identitet. Nogle gange er det svært at sidde stille. Mine tanker flyver rundt som en flok vilde abekatte. Men når jeg kanaliserer min energi på den rigtige måde, kan jeg skabe mirakler og gå imod strømmen. Jeg er impulsiv, og jeg tager nogle chancer. Men det betyder ikke, at jeg ikke kan danse. Jeg er unik og tænker uden for boksen. Og det der, det gør mig til en vinder og ikke en taber. ADHD, det er en del af mig, men det holder mig ikke tilbage. Jeg er stadig fri, jeg har energi og kreativitet. Jeg bruger det til at skabe min egen identitet. ADHD kan være en udfordring, det er sandt, men det betyder ikke, at jeg er mindre værd. Jeg har styrker og talenter, der er unikke. Jeg vil bruge dem til at skabe min egen musik. ADHD, det er en del af mig, men det holder mig ikke tilbage. Jeg er stadig fri, jeg har energi og kreativitet, og jeg bruger det til at skabe min egen identitet. Så lad os fejre vores forskelligheder, for vi er stærke og kan nå vores mål. ADHD er en del af vores historie, men det er ikke det, der definerer vores glory.